Det er jo ikke hver dag, man behøver. Så bliver forhåndet på noget som helst. Vi vil kunne spille elektronorm, men jeg kan forstå, at scenen er blevet invaderet af en flok stjerner. Så Lars Krarup var en guitarist, som var med i Frederik Bording af Vigil Bjørn kom i år. Og før ham, der var det jo Peter Domtorp, som var guitarist. Men det er, hvor det hele startede, da solen gik op i sin tid. I 1979, der var bassisten Willy Jønsson. Ej, spiller I begge to? Det bliver ikke bedre end det. Jamen, så vil vi lige... Hvad fanden i helvede laver I med de der mobiltelefoner der? Der er nogen, der ikke vil gå blip af et eller andet stort. Og det er hans grøn sang. Ja, ja, selvfølgelig, ja. Jamen, Nå ja, der er jo det der sjove, hvor han kom hjem. Han er på lige starten af bagen. Der er taget nogle takter ud. Ja, det tænkte jeg nok. Ja, det. Vil du fortælle, Willy Jønsson? Ja, det skal ganske kvinde historisk have kraftet mig af. Mens de lige stemmer og sådan noget, så skal I høre historien om det nummer, der kommer nu. Nemlig Kaj og Stjernerne. Det foregår på følgende måde. Jeg havde hørt et nummer med John Hyatt, som gik på en eller anden fest.